Jeg hedder Annemette, og jeg er i gang med det her produkt, der hedder Hikamax. Jeg laver det her til jer danskere, også danskere, fordi der er kun amerikanske, der har lavet om det her produkt. Og jeg har taget en i dag, og så skal jeg tage en igen i morgen og i overmorgen. Jeg vejer 52,1 kilo, så jeg skal tage en pille om dagen. Det ser sådan her ud. Der er også en grøn, 2 lyserøde og en grøn med forskellig smag. De er meget søde, for at sige det mildt. Krasser lidt i halsen, når man har taget dem. Eftersmagen, den er fin nok. Selve smagen, den er jo fin nok. Det er bare lidt for sødt, synes jeg. Men det må I jo selv bedømme, hvis I vil prøve det. Det, de her piller, de gør, er at opbygge muskler hurtigere end andre piller. Det vil jeg så undersøge, om de gør, ved at træne med min egen vægt herhjemme. Kun bruge min egen vægt. Jeg går ikke i fitnesscenter eller noget som helst. Så nu må vi se, hvad de gør. Men det var videoupload for i dag, og vi ses igen på søndag.